God dag alle sammen, og velkommen til endnu en Minecraft plugin tutorial. I dag er det på pluginet Starfleshed GUI. Ja. Og hvad det gør, det gør faktisk bare, at når du skriver skråstreg staff inde på din server, så kommer der en GUI liste op, hvor der står, hvorfor nogle staffs der er, hvorfor et rank de har, om de er online, eller hvornår de har været online. Mega fedt plugin. Meget lille, det fylder ikke særlig meget, og det er faktisk rigtig, rigtig dejligt. Nå, commands. Der er skråstreg staff for at se, hvem der er. Så er der modify, det er, hvis du skal vil ændre det. Og så er reload selvfølgelig. Og så for add et member, så er det skråstreg staff, add, navn og rank. Og, det, og hvis du skal slette en, så er det bare skråstreg staff, remove og så navn. Permissions modify, det er til at add og fjerne staff. Og så er der igen staff modify, og det er til at reload config'en. Så det er faktisk meget nemt, så lad os lige gå ind på serverne og kigge på det. Så er vi inde på min server. Og så er der nogle commands, skråstreg staff, det viser hvem der er staff. Så er der staff modify. Så er du rykket rundt på hovederne og sådan noget faktisk. Og så er det. Det er skråstreg staff, så tager jeg lige en af mine venner her, jeg har lige skrevet commanden, staff at djbasshash.tv, h-admin. Så når du skriver skråstreg staff, bum, så er han der. Så det er faktisk mega nemt ligesom at sætte op, og det giver meget dejligere look. Jeg har selvfølgelig i mit spawn, der har jeg stadigvæk inde på info her, der har jeg stadigvæk mange af hovederne og sådan noget. For man ligesom stadig kan se det der. Så, men det er faktisk alt for det plugin her. Det er ikke det største plugin, men det er lækkert at have. Det fylder ikke rigtig noget på din server med RAM og sådan noget. Så jeg synes faktisk, det er ret dejligt plugin at have, hvis man gerne vil vise, hvem er staffs og sådan noget. Så det var alt for den her Minecraft plugin tutorial. Husk som altid at like og subscribe, og så ses vi i min næste Minecraft plugin tutorial. Moin.